Har kalken først sat sig fast i toiletkummen, så er den meget svær at få fjernet igen. Har du også forsøgt dig med vatrundeller, køkkenrulle eller klude vædet i eddikesyre og prøvet at få det til at hænge fast, og har intet rigtig virket, så er der godt nyt. En ny dansk opfindelse kan give dig en funklende ren toiletkumme helt uden slid og slæb. Toyi toiletafkalker. Gummiballonen lukker vandlåsen helt tæt, så du kan fylde vand og afkalkningsmidlet i. Nu kan afkalkningsmidlet få lov til at stå og virke, og resultatet er et toilet, som er så godt som nyt. Undgå at beskadige toilettet med afløbsrens eller kraftig syre. Toyi gør det nemt og sikkert at få et rent toilet, og helt uden risiko for helbredet. Sådan gør du. På med handskerne. I med den flade Toyi-ballon, så det blå gummistykke akkurat er synligt. Pump 20-25 gange, så vandlåsen er lukket. Tryk på lille skyld, til toilettet er halvt fyldt, og kontroller, at vandet ikke siver ud. Tilsæt Toyi toiletrens og påfyld vand til underkanten af kummens kant. Lad det stå mindst en halv time eller natten over. Nu skal toilettet tømmes. Hold godt fast i pumpen og tryk på ventilen. Nu går luften af ballonen, og vand, toiletrens og kalkrester skylles ud. Voilà, et funklende rent toilet. Toyi toiletafkalkeren kan bruges igen og igen. Kom kalk og okker til livs og få et funklende rent toilet. Prøv Toyi allerede i dag.